Frederik Allan, det bliver noget overvisende 3-0 sejr over Thuring IF i dag. Hvad er det, der fungerer så godt her? Vi er gode på de chancer, vi har, og spiller os frem til dem. Ja, vi holder Thuring ude i kampen, kan man sige. De er måske stadigvæk på fokus, det skal jeg ikke kunne sige. Vi løber meget for hinanden, og vi er sgu villige til at hjælpe hinanden, selvom der er mange lidt noget nyt, der bliver slået sammen, ja, også mig selv, kan man sige. Så alle var villige til at kæmpe for det her, og det gav så tre mål og en sejr. Og hvis du skulle vælge en kampspiller, hvem skulle det så være? Jamen Thomas Laugesen, han lavede to. Det må man næsten ikke tage fra ham. Eller Knulle. Han stod sgu også godt ned i vores, og det er sgu svært. Jamen sådan det jo. Jamen ved du hvad, Frederik Allan, så har jeg det, jeg skal bruge.